Lige her under mig kommer en historisk stor kunstig ø til at ligge, Lynetteholm. Det her er Danmarks historiens største anlægsprojekt, og Lynetteholm kommer til at ligge nord for København og strække sig fra Refshaleøen og ud mod Nordhavn. Det bliver en 3 kvadratkilometer stor halvø, og hvis alt går efter planen, vil den kunne huse 35.000 indbyggere og ligge endeligt klar i 2070. De generationer, som højst sandsynligt skal bo derude, de er meget unge i dag, eller slet ikke født. Ja. Så det, der faktisk er sat i gang nu i By og Havn... Det er et projekt, vi slet ikke kan overskue. Ja, og der er også sat, vi har jo ikke besluttet os så meget for, hvordan det skal bygges. Anlægningen af selve øen er gået i gang, men modstanden mod projektet vokser. Det er bare noget lort. Men da Lynetteholm blev præsenteret første gang, så var det som øen, der både kunne kystsikre hovedstaden og løse dens trafik- og boligproblemer på én gang. Der er et slags kinderæg, for det skal på en og samme tid håndtere 3 ting. Men vil den virkelig kunne løse alt det, politikerne siger? Det er ikke første gang, at man udvider København ved at bygge ud i havet. Det gjorde man for eksempel også for 400 år siden, da man byggede Christianshavn. Det skulle udvide hovedstaden med 30% for at få plads til flere boliger og samtidig være et bolværk, der beskyttede Københavns slot og floden. Og det er nogenlunde samme metode, man bruger i dag. Det vil være det første, vi kommer til at se af øen også. Ja, det vil være her, vi starter med at fylde jord af. Christian er kommunikationschef i By og Havn, som er bygherre på projektet, og han har lovet at vise mig, hvordan øen kommer til at se ud. Første, vi går i gang med, det er at lave klimasikring. Og der skal være en klimasikring her et eller andet sted. Og da man så begyndte at diskutere det, der var man jo sådan lidt den mest gængse opfattelse af at lave en klimasikring ville jo bare være at lave et kæmpe dige derovre fra, og så lave et dige over, som så kunne åbne et eller andet sted. Det vi så har tænkt, det er, hvorfor ikke bruge det her dige til noget andet? Når vi alligevel skal lægge det, vi har en masse overskudsjord i den her by, vi har brug for et sted at lægge det, så kunne vi lige så godt lave en kæmpe ø. Da Lynetteholm blev præsenteret tilbage i 2018, var det som et kinderæg, der kunne løse 3 af hovedstadens store udfordringer, og en af dem var kystsikring. Med en ny ø, Lynetteholmen, nord for Refshaleøen, bliver det langt lettere at beskytte Københavns Havn og dermed Københavns by mod stigende vandstand. Det kommer til at være sådan, at Lynetteholm ligger som en stor ø, der lukker det her areal af. Og så et sted over ved Nordhavn. Lige mellem Nordhavn og Lynetteholm vil der være et sted, hvor der er 180 meter bredt. Der vil man lave en dokport, som kan åbne og lukke. Så den kun lukker, hvis der er stormflod. Og beregninger viser faktisk, at stormfloder i Danmark både vil blive kraftigere og ske oftere på grund af den globale opvarmning og det stigende havniveau. Og derfor skal der i fremtiden være en form for lukning, der kan holde vandet helt ude. Så det er derinde, vi snakker om den der dokport. Den skal kunne lukkes af og åbnes. Ja, det er ligesom et krav. Det kommer på et senere tidspunkt. Ja, fordi ellers så kan den her ø jo ikke kystsikre København. Nej, så kan den jo kystsikre i det omfang, den gør fra den side. Men der vil stadig være et pres ind, så der skal lukkes af her. Men det ligger jo ikke i planen lige nu. Det er noget, man diskuterer inde på Københavns Kommune, men det er en forudsætning for, hvorfor det er en har man ikke allerede planlagt det? Det er en politisk beslutning, altså det er ikke noget, jeg har været inde over. Okay. Og så er det altså lige her under mig, at 80 millioner tons jord skal deponeres. Men inden det kan gå i gang, så skal havbunden gøres mere stabil, og derfor skal der graves slam op fra havbunden. Og indtil videre er slammet blevet dumpet i Køge Bugt, som man kan se her. Og sammenlagt skal ca. 2,5 millioner kubikmeter slam op af havet og deponeres på en eller anden måde. Og det er noget af det, som det her projekt har fået mest kritik for. Jeg synes, man skulle sætte den her dumpning af slam på stop. Jeg synes, man skulle tage og undersøge det ordentligt. Få nogle flere miljøvurderinger af, hvilke konsekvenser det vil have. Vi har en enormt alvorlig og bekymrende situation omkring det her projekt. Men det her Lynetteholms-projekt har altså ikke kun gjort en stor gruppe københavnere sure. Svenskerne, de er også utilfredse. Vi har stora bekymmer med det här projektet och anser inte att miljökonsekvenserna är tillräckligt utredda. Inden øen overhovedet var vedtaget i Folketinget, sendte Sveriges tidligere miljøminister her et brev til den danske regering, som advarede mod projektets miljøkonsekvenser, og at øen kunne være på kant med internationale konventioner. Det understryker ju verkligen hur bekymrade vi är över det här projektet. Och då hade vi också förväntat oss att få mer förståelse från dansk sida. Et års tid efter kom der igen et advarselsbrev fra Sveriges miljøminister. Og det fik i sidste ende flere partier i Folketinget til at kalde både miljøministeren og transportministeren i samråd. Dumpningen af slam er lige nu sat på pause. Jeg har sat mig nøje ind i området, og på den baggrund foreslår jeg nu
Folketingets forligskreds, at vi kigger på alternativer. Og efter et stigende pres fra Folketinget har transportministeren senest sagt, at hun forventer, at det er slut med dumpningen, eller klapningen, som det også hedder. Tror du, det her kommer til at betyde, at øen ikke står klar i 2070? Nej, det gør det ikke. Altså, det er ikke noget stort, fordi vi kommer bare til at lave vores planer om. Altså, vi var færdige med at klappe, da vi skulle lave de nye alternative klappepladser. Og vi skal ikke klappe før i oktober. Så vi har en god tidsperiode nu, hvor vi kan kigge det her igennem og finde ud af, hvad er der nogle alternative måder, vi skal gøre det på. Så det vi er i gang med at gøre, det er at lægge sten. De lægger sten ud på bunden, som så bliver bygget op. Og så bliver der lavet et areal her, som hedder etape 1. Det er ikke hele Lynetteholmen, men det er den første del af Lynetteholmen. Og det foregår simpelthen helt manuelt ved, at de via GPS lægger sten på bunden. Det, der så ligger og bliver bygget længere inde, det er adgangsvejen til etape 1. De her jordlastbiler, de kommer jo fra hele byen, og de kommer så til at køre ud her og losse deres jord af i fase 1. Trafikberegninger viser, at man på nogle strækninger i hovedstaden vil kunne opleve en lastbil med jord på vej til Lynetteholm hver kvarter, 10 timer om dagen, 250 dage om året de næste 30 år. Men det er jo så lastbiler som dem her, som flere i byen vil kunne opleve, kører deres vej. Ja, og folk i god form. Jamen, der er ikke flere, der vil opleve den, fordi det er det samme mængde lastbiler, som der er i dag. Okay. Så altså, det er bare nogle andre, der vil opleve ja. det. Ikke? Hvor meget jord er der lige nu herude? Jeg kan ikke huske den samlede mængde, men jeg kan sige, at der bliver kørt 2,5 millioner ton herud om året. Hvad fanden er det her for noget? Jamen det her, det er så også noget, Lynetteholm kommer til at bestå af, åbenbart. Men al den her jord, den skal så blive til Lynetteholm, som kommer til at være lige derovre? Ja, og det er faktisk sådan lige nu, at vi har ikke mere deponiplads til jord i København. Så derfor har vi fået lov til at mellemdeponere, som det hedder. Ja. At køre jord ud på jord i virkeligheden. Altså det jord, der kommer fra København, det lægger vi her midlertidigt. Det er en rigtig god business. Det er noget, som man kan tjene penge på, og det er derfor, der ligger bakker alle steder. Det er jo sådan en form for skibakker, som vi ikke ser så ofte i Danmark. En anden ting, som Lynetteholm skulle være med til at løse, var boligmanglen. Men det betyder også, at København på sigt vil løbe tør for byggegrunden. Og derfor ønsker vi at bygge en ny ø i havnen. Det bliver en ø med plads til omkring 35.000 beboere. På sådan en dag som i dag, så kunne man da godt bo herude med den her udsigt, hva'? Det er fantastisk her. Ja. Altså, hvad kommer det til at koste at bo herude, tror du? Kan vi ikke sige noget om på nuværende tidspunkt. Da Lars Løkke præsenterede det her, der sagde han jo, at de boliger, der ville komme herude, ville kunne holde priserne i ave. Når vi bygger flere boliger, så vil det alt andet lige trække priserne nedad, eller i det mindste holde dem i ave. Kan I garantere det? Ja, man kan jo ikke garantere noget allerede nu, når der er noget, der står færdigt i 2070. Men Lars Løkke sagde, at de ville kunne. Ja, men altså, det er jo rigtigt nok, at hvis man øger boligudbuddet, så vil priserne jo som sædvanligt også falde. Ja, men de eksperter, vi har talt med, mener ikke, at 35.000 er nok til at holde dem i ave. Jeg skal ikke sige, at der ikke bliver bygget andre steder i København også, men det er det, der kan ligge her. Den tredje og sidste ting, som blev præsenteret som Lynetteholms kinderægsløsning, var den tunnel, man vil bygge fra Nordhavn mod Amager og en ny metrolinje her fra Orientkaj. I dag skal bilisterne helt ind til Københavns centrum for at komme øst om byen. Det er ikke særlig hensigtsmæssigt, og derfor har der meget længe været tale om en havnetunnel, der kan give direkte adgang til lufthavnen, til Amager og til Christianshavn. Spørger man eksperter, vil en tunnel selvfølgelig aflaste trafikken nogle steder, men flere af dem påpeger også, at man risikerer, at det bare vil få flere til at tage bilen og køre længere ture, og at det i sidste ende bare vil øge trafikken generelt. Hvis det nu viser sig, at al den her kritik holder stik, hvis tunnelen for eksempel bare skaber mere trafik i København, og hvis det viser sig, at der ikke er nok bygninger her på Lynetteholm til at holde priserne i ave i København, som var et af de store argumenter for at bygge den her, har det så været det værd? Det har det, ja, fordi det er en klimasikring af byen. Byen skal klimasikres, og vi ved fra FN's klimapanel, at vandet stiger. Vi ved, at der vil være flere stormfloder i fremtiden, og vi ved, at København ligger rigtig lavt. Så uanset om du kigger på boliger og det hele... Så det er måske det eneste argument, der er tilbage? Det skal jeg jo ikke forholde mig til. By og Havn skal jo lave en klimasikring og et jorddeponi. Den trafikale løsning, boligløsning, det er noget, der skal kigges ind i de kommende år. Men som udgangspunkt, klimasikringen er nødvendigt, ikke bare nordfra. Det er også nødvendigt østfra og sydfra. Men vil det sige, at når politikerne har præsenteret det her som et politisk kinderæg, fordi den kunne løse de her 3 ting, så har man måske lovet lige lidt for meget? Nej, det tror jeg i virkeligheden ikke, for jeg tror faktisk godt, den kan løse de 3 problemer. Det tror du? Det er jeg helt sikker på, den kan. Det er du helt sikker på? Ja.
Hvad er det, der gør det så sikker? Det er et godt projekt. Altså hele det her projekt er godt, både i forhold til boliger, og så kan man sige, jamen kan det løse hele problemet? Det kan det højst sandsynligt ikke. Vi skal både klimasikre flere forskellige steder for. Der skal også bygges flere boliger andre steder, og det kan også være, der skal laves nogle nye trafikale. Så du siger, at det kan løse de her problemer, men du siger samtidig, at det kan ikke løse hele problemet? Det kan løse mange af problemerne her, og en stor del af dem. Okay. Så den kan godt løse de 3 problemer, der er i det politiske kendte af? Den kan være en del af løsningen, lad mig sige det sådan. Det kan den sagtens være. Okay, så en del af løsningen, ikke hele problemet? Nej, sådan er det jo ikke, når man laver byudvikling, men altså, den kan i hvert fald være med til at løse en stor del af de problemer, som byen har, og som byen vil få i fremtiden. Okay. Debatten kommer helt sikkert ikke til at stoppe her, men hvis alt går efter planen, så kommer Lynetteholm altså til at ligge lige her bag mig i 2070. Her til sidst vil jeg bare sige tak, fordi du så med. Jeg håber, at du kunne lide den her video. Og hvis du gerne vil vide lidt mere om Lynetteholm, så er det bare at hoppe ind på det link, jeg har lagt herunder i beskrivelsen. Og ellers følge med på DR.dk, hvor vi løbende kommer til at dække Lynetteholm. Den kommer først til at stå klar i 2070, så der skal nok nå at ske lidt mere fremover. Og ellers så skal du huske at abonnere på Essensen her på YouTube, hvis du vil se flere af vores videoer fremover.